Emnegenerator. En emnegenerator, som I alle sammen kan sms'e emner ind til på 1231. Min far er stærkere end din. Er dit emne? Okay, jeg ved godt, hvor jeg er fra. Min far er ikke stærkere end din far. Min mor er stærkere end din far. Ja, yeah, sådan er det, for jeg holder en fortælling. Mor, min mor kunne tage dig, selvom hun er en kælling. Ja, yeah, sådan er det, for jeg ved godt, du var et skarn. Din far, min mor vil vinde, jeg lægge arm. Ja, yeah, sådan er det, for jeg rapper bare frem. En varmovits må være en polsk gymnastikdreng. Ja, yeah, sådan er det, for jeg ved godt, han er lidt til børn. Han står der og spiller smart i det her fucking røde ringhjørn. Ja, yeah, sådan er det, for jeg ved godt, jeg er en sløj en. Din far kunne ikke engang tage en armbøjning. Nej, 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 når jeg står og kigger på det kvej. Fuck det, mand, han skal stå her og battle mod mig. Ja, yeah, sådan er det, mand, for jeg får det nemlig serveret og leveret. Jeg kan se, din far kunne ikke engang bunde op og stå her. Nej, for jeg står og spytter min rim. Jeg kan se, din far gør dig motherfucking til grin. Ja, yeah, sådan er det, mand, for du har ikke de seje venner. Din far er så nede, han har fucking købt en thailænder. Ja, yeah, sådan er det, boy, han har hende fået det leveret. For jeg forstår, for det improviseret. Ja, yeah, sådan er det, for Caffe er en syg mand. Vi er nede med djævløs, så smut tilbage til Jylland. Ja, tak til Caffe og din runde nummer 1. Sure. Vi skal nu have et emne til Elbanovic. McDonald's. Yeah. 1 minut, værsgo. Yo, jeg er typen, der fighter. Du har urenere hud end McDonald's medarbejder. Yo, så det er klart, dig kan jeg slagte. Du har vel for meget frityr, derfor har du akne. Din far, din far, din far. Min far, min. Og hold nu bare kæft, din nar. Yo, så det er klart, at jeg nakker dig. Forskellen på os to homie, jeg forstår at rappe sejt. Som jeg sagde lige før, du er ikke vild rar. Min afdøde farmor kunne tæve din far. Yo, så det er klart, at det kan vi rap til. Kan du fatte? Du kunne ikke få et job på MacD. Yo, det er ikke et nøgensyn. Hans mor har reklame for McDonald's, for i hun har måger en bryn. Yo, så det er klart nok, at du kan flippe det. Du burde nok overveje at få dem klippet. Yo, det er klart, at du er en homo. Jeg er nede med Fight Night, ligesom McDonald har det godt logo. Yo, så det er klart, at du ikke the death. I McDonald's vil du ikke engang kunne blive salgschef. Yo, du er ikke så klog, du tager nitter, yo. Fuck McDonald's, ham der brænder pomfritter på. Yo, så det er klart nok, at du er ingen piger, du kan bøje. Din lille pomfrit pik er en skæv og kan ikke blive solgt. Ja, tak til Elbanovic. Giv den op, mine damer og herrer. Caffe, du får et emne til din runde nummer 2 fra vores emnegenerator. Og det emne, det er Føtex reklamer. Ja, yeah, sådan er det, for jeg ved, du skal fuckes. Der er ingen, der gider købe dine små McNuggets. Nej, sådan er det, for jeg ved godt, du scorer ingen damer. Føtex er bedst, men du har lortet reklamer. Ja, yeah, sådan er det, for jeg improviserer og leverer. Ja, yeah, til at rap, der er Caffe bedst til at imponere. Ja, yeah, sådan er det, for jeg ved godt, du har ikke noget let flow. Men du er lige så nede som Føtex og Netto. Ja, yeah, sådan er det, for du bliver nemlig nakket på markedet. Du er lige så nede som dansk supermarked. Sådan er det, mand, for jeg ved godt, den der den er skrumpet. Du blev født ind i McDonald's boldrummet. Ja, yeah, det er nemlig der, hvor du hører til. Hvis du skal battle mod Caffe, skulle du sætte dig ned og chill. Ja, yeah, sådan er det, mand, for jeg ved godt, det er ikke søde sex. Men det er dansk supermarked, det er Føtex, som jeg skal rappe om. Jeg ved godt, du er en nem en. Og du er ligesom Føtex, du har en lillelig omsætning. En lille latterlig ting, for jeg spytter min rim. Fuck det, mand, og jeg kan se, du er fucking helt til grin. Ja, yeah, sådan er det, mand, for jeg ved godt, Caffe er mit navn. Og din far, ja, han ender snart i graven. Ikke fordi jeg skal stå og disse ham, men jeg står battler i Brambovic, jeg synes, han er temmelig klar. Ja, tak til Caffe! Elbanovic, du får et emne til din runde nummer 2, og det emne, det er dyremishandling! Okay. Ja, det er klart, jeg siger de fandens ting. Lad os rappe en smule om dyremishandling. Det er klart, jeg har de fede tekster. Caffe, fed rundt, du havde. Jeg glemte bare lige at høre efter. Yo, homie, du typen, der går ind i Føtex og spørger, er det her stedet, jeg kan købe sex? Yo, det er klart, at du er lidt for sløj. Jeg ved, Føtex er stedet, hvor du køber dit tøj. Yo, så det er klart, at jeg rapper sejt. Du prøver at snakke tight, men jeg kan sagtens klappe dig. Yo, du ved, jeg siger de fandens ting. Når jeg nakker dig, kan det kaldes dyremishandling. Yo, så det er klart, du er ikke for sær. Det er ikke så svært. Du burde blive sendt ind på et internat.
Ja, så det er klart, jeg er den bedste nu. Du bliver tæsket så. Du bliver behandlet dårligt som dyr i Mexico. Ja, så det er klart, at jeg har faner. Fuck Føtex, for jeg sponsorerer for reklamer. Og kaffe, vil du gerne gøre mere for mig? Så hold din kæft og gå din vej. Jo, jeg kan slå dig. Du burde gå, jeg gider ikke at høre på dig. Det er klart, at jeg styrer. Homie, du er så dum, du ikke engang kan finde ud af at holde et dyr. Ja, tak til Elbanovic. Nu er vi nået til tredje runde. Runde, hvor rapperne får fire linjer hver. Nu har du godt taget den røde trøje af. Men Elbanovic er altså den røde rapper, vil jeg lige minde om. Kaffe er den blå, og det vil sige, at du får lov at starte i den her runde, som var 2 minutter. DJ Noise, spil og musik! Ja, yeah, okay, du er ikke særlig fun. Hallo, hvor hans venner, han skal bruge sit hundehalsbånd. Ja, yeah, sådan er det, for jeg ved godt, du er skør, du er tøs. Fuck det, mand, du er dyr, der er sluppet løs. Yo, check mit logo, du fucking homo. Gå tur med hunden, det træk laver du på din jo-jo. Yo, det er klart nok, at du ikke bliver rigtig kendt. I Føtex er du kasseekspedient. Ja, yeah, sådan er det, mand, for jeg ved godt, jeg er en dansker. Kasseekspedient, men han arbejder med de flasker. Ja, yeah, sådan er det, okay, drik dig stiv i whisky. Flasker ude på festivalen, der knækken der gypsy. Ja, det er klart, du er ikke en G. Du har ikke et toilet, sådan en flaske af hvad du pisser i. Jeg synes, din rap er pinlig og kedelig at høre på, så kaffen må være koffeinfri. Ja, yeah, okay, ja, yeah, sådan er det, for det er dig, jeg bestød. Jeg kan være kaffe, så kan du være den nederste fløde. Okay, sådan er det, for jeg ved godt, hvad jeg kan sige. Jeg kan se det kaffe, jeg vil skide på, om der er koffein i. Det er klart, at jeg ligger godt på beatet. Det er ret tydeligt, hvem der er whack og top seedet. Jo, så det er klart nok, dig kan jeg nakke. Du er så gay, du burde hedde kaffelatte. Yeah, yeah, sådan er det, for jeg ved godt, jeg kan rappe. Jeg vil skide på, om du kunne kalde mig kaffelatte. Yeah, sådan er det, mand, for jeg kan bare hilse dig. Du er så nede, du ikke har kunne blive brændt som kaffefilter. Jo, det er klart, jeg er mad cool. Jeg kan tage dig, og jeg kan tage det crew. Undskyld, hvad sagde du? Jo, det er klart, du prøver at spille konsol. Jeg gider ikke høre på dig. Du har nederen mikrofonkontrol. Ja, yeah, sådan er det, men jeg gider ikke udøve vold. Og jeg vil skide på en knæk, hvis jeg er nede af mikrofonkontrol. Ja, yeah, sådan er det, for jeg kigger på dig. Og når jeg battler med dig, vil jeg sige, at du er alt for klam, hej. Yo, dig kan jeg nakke so. Du hedder kaffe, men har ikke penge til en kop kaffe på Barrasso. Yo, så det er klart, at du bitcher. Du vil gerne sidde på Barrasso med din Mac, din lille hipster. Ja, yeah, jeg er ikke nogen hipster. Fuck, jeg vil ikke knippe dig. Fuck det, mand, men jeg, det er en finger, jeg vil sende dig. Kaffe, sådan er det, for alle er fucking vilde. Og jeg vil bare sige, kaffe repræsenterer os. Ja, det er klart, din rap har nået bunden. Det her er fornemt, jeg er seriøst allerede vundet. Det er klart, at jeg giver din dame 2 fingre. Du er pisse wack, så jeg gider ikke at gøre mig god længere. Nej, jeg ved godt, ja, solen skinner. Du giver mig 2 fingre, men kaffe giver dig 1 finger. Ja tak, runden, den er slut, kaffe. Så kan jeg sige, at videre som anden rapper til kvartfinalerne er med dommerstemmerne 3-0 Elbanovic!